Hey, vi tilbage igen. Det var pro-biking, og jeg har mistet mine briller. Lige prøve at se, om jeg finder dem. Jeg prøver lige vente, jeg skal lige afmærke det her sted, fordi at det var gajol 1, gajol 2. Jeg tror, det er gajoler, det er i hvert fald et eller andet end det. Altså, så er det bussemærke. Og den der, han er været. Sådan, så kommer vi. Hvad så? Okay, pro-biking. Pro-biking. Det er cykel, sgu da. Cykler også. Op ad bakken. Op ad bakken? Ja. Okay. Gør det mig. Gør det kun for dig, Mike. Kom så, jeg filmer rigtig tæt på din gangstercykel. Her når den ligger. Oh yeah! Hvis bare du kører ind i det derovre. Ja, det er lidt svært at filme nogle gange, fordi når han cykler lidt for hurtigt nogle gange. Hallo, kom den gutter herop igen. Hvad fanden? Hallo, jeg tror ikke, der er nogen, der har set det. Jeg gør ikke. Hvor dygtig så det? Nej. Og kun dem, vi filmer med, selvfølgelig. Ej, har du spillet fast food igen? Det var mig. Det var mig, der gjorde det. Okay, kom, vi er på sporet. Og hvad er det der for en vej derovre? Den har jeg aldrig. Skal vi tage den gangster? Nej, jeg tror, det er mega sejt. Godt så, mand. Og hvad er det her? Ej! Okay, så. Jeg var lige ved at falde. Ej! Og du tager du ud af dine briller, og jeg tager dem til dig. Jeg gør, hey! Nå, nej! Åh, der kommer Ej, det må du undskylde. Kan jeg ikke dem? Ja, begge to. Ej. Men det er godt, at man bare kan sætte dem på igen. Okay, det er bare fordi, at vi så en fugl, der laver på vi grine. Ja. Det er sådan en meget klam fugl. Og på lige derovre. Det er en kæmpe stor klam fugl med sådan en kæmpe stor pæk. Ja. Kom vi dem der smutte, der er nogen derovre. Jeg tror ikke, det er gængst. Det der biking kan du ikke stejle dig på. Det var en kaske. Han kører på os her. Wow. Wow. Ja, skal vi vise jer? Det var mine fingre, det der. Nej! Mine fingre, det er rigtig lækker. Hey! Hey! Shaking the world! Shaking the world! Kom med, mand! Okay. Jeg har ikke tid til det her jordskab. Nå, men jeg er lige ved at falde. Oj! Er det et abebur eller sådan noget? Det tror jeg. Jeg er nok færdig. Nå. Ej, der står godt noget. Jeg Hold bare lige lige far, han ejer det der, ikke også? Det er sådan noget elektrikerfirma. Ja, det er sejt. Sådan noget diskotek, hvor der stripper og sådan noget, hvordan det er mega fedt med lærken. Og der er ikke nogen derinde lige nu. Nå, men det Jeg ved jeg godt ikke lige, hvorfor der ikke er, men det burde der. Der er ikke en cola derinde. En cola. Den er godt nok god, Mike. Vi drikker helt vildt mange energidrik, fordi vi er mega seje, ikke også? Ja, mega meget. Elsker bare Mons. Jamen, min mor, hun siger, at jeg kommer og drikke cola. Ja, okay. Men Mike, altså, en gang gør så... Og på den side, der er en fugl, der var shut up, ikke også? For helvede. Så kør den over, Mike. Jeg kører den over. Kør fucking derover, du. Hvorfor jeg troede, du var helt vildt overprisset deroppe, jeg er oppe på. Vil du oppe på op der? Ja. Men en gang... Jeg har hørt, de har gratis Mons skolager. Min mor siger måske det her. Okay, men om bare sådan du ved det ikke også, Mike. Hvad? Jeg blev engang smidt ud af Sebastian. Ej, satan. Mortensen, han er bare sådan dum en. Fordi at jeg blev smidt ud, fordi at jeg var alt for nørdet. Han synes, jeg var alt for nørdet, men jeg er ikke nørdet, vel? Nej. Nej. Film ordentligt. Ja, ups. Op.
Ej, dang it. Nej, det er en blindvej. Jeg troede, den førte op til biblioteket oppe i Metropolen, der hvor vi hænger ud til. Du bliver gængs. Ja. Ej. Det er godt et stykke knip. Så hvem er det foran mig? Jeg ved, du tuder, og nu får jeg det på film. Hey. Det var fordi, jeg græd ikke godt der. Ja. Det var samme her. Kom, vi må videre, Mike. Ja, jeg tror, vi stopper med at filme nu, fordi vores pro-biking-video, den er færdig nu. Snap! Stop filmen, der kom en til skade. Her er nogen, ikke? Vi ses, ikke også? Sig farvel!